Det er for, hvis der er en silent pistol, så vil jeg gerne have den. Det kan du ikke sige. Jo. Og den skal være legendary. Nå, okay. Ja, så det er den måde, vi kører det på. Yes, okay. Kan du se andre? Jeg kan se et hold. Det skal være en legendary silent bow. Ej, slap af. Ah, okay. Er crossbow silent? Jamen, crossbow er ikke med i spillet mere. Hvad? I fjernede det. Hvorfor? Fordi den var ubrugelig. Nej, den er der ikke. Har de seriøst fjernet den? De havde ikke lige mente, at nogle tosser som os laver sådan nogle challenges her. Jeg fandt en chok. Men ja. Ingen våben. Men den er ikke silent, så det må du ikke. Ej. Slap af, mand. Man kan da høre på 100 meters afstand, når du bare lige prøver at drikke. Ej, nu holder du. Oh. Og altså, jeg har masser af shield. Eller masser, jeg har en chok og en mini. Hallo, er der nogen? Der er shield. Jeg har suppressed, suppressed top machine gun. Der er nogen i dit nabohus. Ja, nu lader vi bare være, okay. Okay. Yes. De har også meget større våben, end vi har. Ja, det tror jeg på. De er mere, i hvert fald mere højde. Det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvorfor vi har shotgun-spil, fordi jeg må ikke... Må vi bruge sådan explosives? Har vi måttet det? Nej. Så skal jeg tilbage og hente. Det må vi ikke, fordi de larmer. Ja. Har du en submachine gun? Jeg har to, nemlig. Jeg har en. Okay. YOLO! Du har YOLO, jo. Ja, jeg er YOLO. Altid YOLO. Du infiltrerer dig heller ikke en bygning som politi, og så bare totalt... Ja tak. Nu tager vi lige den anden suppressed, ikke også? Ja, nu har jeg pistol også. Eller altså, jeg tror ikke, de ved, vi er her. Nej, de står og shielder alt muligt. Nej! Pistol! Go! Jamen, det var den nemme af dem. Så har vi den... Jamen, jeg kommer efter den anden. Lag spike, oh no. Sådan der, fireman! Woo! Fik du noget kill? Okay. Yeah. Okay, vi bliver spurgt på igen. Og det var deroverfra, okay. Så skal jeg jo nok gemme om bagved. Det er fint, altså. Skyde på den afstand, altså. Jamen, jeg har en pistol, ja. Dumme våben. Og det har jeg ikke! Minigun, det... Nej, det går ikke! Ah! Miniskud, ja tak. Nu er masser af miniskud. Okay, fire, vi skal ikke stå herude. Vi skal rush ham, når der rusher os. Okay. Op på taget, damn. Jeg har ikke blivet bygget materiale. Har du ikke? Nej. Der er rimelig mange. De kommer der, hvor vi var. Der er de. Yes! Han er en nok. Okay. Lad være med nok ham ud, fordi så nakker de også bare os, hvis vi er nok. Han er lige om bag her. Kom op, fire! Ja! Okay, godt. Wow. Det var en skar. Det er godt nok rip, det der. Lad os lige gemme den. Så tager andre den i hvert fald, ikke? Okay, jeg har også en pistol. Jeg har en chok til dig. Den kan du lige så godt tage. Jeg har også medkit, men i teorien, vi når aldrig at tage chok alligevel. Hvor er min anden gun? Har du taget den? Er det dig, der har lagt den? Der er en gun suppress der. Der er en boogie bomb. Skal jeg lige tage den med? Er det ikke silent? Der er nogen. Der det er... Det er sådan en der. De er ikke særlig venlige. Tænker bare at tage medkit og... Ja, medkit og små shields. Ba-ba-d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 a-
Hvad har du i våben? Det hørte jeg slet ikke. Okay. Jeg har en grå af dem her. Ja. En anden grå af dem her. Ja. Og en silence pistol. Hvad farve? Lilla. Nå, hvis den var lidt nærmest, så var min. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, godt. Åh, der er nogen dernede. Lige dernede. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Men har vi skud til at dræbe dem? Altså, med den mængde, jeg skal bruge på at ramme bare én gang, så nej. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør. Vi er silence. Kamufleret. De kan ikke se os. De ser os ikke, før det er for sent, Torn. Vi tog ikke busken med, jo. Nej, okay, personen er løbet, så jeg tænker godt, vi kan prøve okay. At... Vi spørger sig, om vi kan finde en masse af de der skud-agtige, hvad kalder dem? Armorbokse. Ja. Ja, ja. Vi har ét minut til det her, Torn. Ja, det skal nok gå. Det er godt. Du skal bare lade være med at dø i det ene minut. Så går alt fint. Jeg har en shield til dig. En stor en. Har bedre shield til mig. En bedre shield til dig. Det er ikke engang meget loot, jo. Jamen, det skal heller ikke. Der er også en kiste derovre, det vidste jeg ikke engang. Der er en sløb, så ja, jeg tager bare sløben. Okay. Ej, og så er der medkit. Ja. Ja. Nej. Sikker på, at du ikke vil have den med? Ja. Jeg kan ikke bære den, nemlig. Men du kan jo drikke den. Ja, men det har jeg ikke tid til. Jo, zonen den går så langsomt, altså. Jeg har ikke tid til det. Der er der, der var på anden hønt her. Ja. Det lander faktisk lige her. Ja. Og der er sikkert andre, der vil have det. Silenced. Der er sikkert andre, der vil have det. Men nu er det vores. Nej, så, du skal jo ikke bare bygge dig op, mand. Det gør jeg heller ikke. Jeg laver bare en lille fort til mig selv. Så hvis der kommer andre, så bum. Jeg går lige over og tager den her kister. De kan ikke se, at jeg har været her mere. Det synes jeg simpelthen ikke lige var færdigt der. Vi kunne sådan set bare have skudt den ned. Nå. Okay. Hvad har den? Lad os bare sige, at vi skal gå videre. Hvad havde den? Legendary semi-sniper, boogie bomb og explosives. Boogie bomb, den kan du da godt tage med. Jamen, det har jeg ikke plads til, altså. Nå. Okay, jeg gider ikke have to SMG'er. To dårlige SMG'er. Dårlige! Men er Boogie særlig silent? Nej, men så starter vi en fest, når vi endelig er kommet, jo. Jamen, det gør vi da bare, at vi er der. Ja, okay. Jeg tror, jeg kan se noget. Tror du, du kan se noget? Ja, jeg kan se noget. Har vi skud til det? Ja, ja. Okay, den er vej. Jeg skal bare lige se det først. Der var ikke små skud, vel? Nej. Jeg skyder én gang. Åh, jeg har set dem. Okay. Åh, okay. Oh, vi bliver skudt fra siden. Så jeg lige bygger sådan der og sådan der. Okay, nu kommer de skyder. Lad være med at stå frem. De kommer og skyder nemlig. Kom nu. Han har en rocket launcher. Nej, ikke mere. Åh, han kommer! Fire! Jeg skyder! Han har en suppressed dims. Jeg har masser af skud, by the way. Au. Okay, der er endnu flere. Ja, det var dem. Så jeg kom før. Ja, der var der før. Åh, nej. Nej, jeg er nede, fire. Torn. Kom nu. Nej, fire! Okay, han var mega low, jeg er sværger. Og der er okay. Godt nok andre, der prøver at komme herind også. Hvad skal der ske for det? Det er fordi, de ved, at at Torten ikke vil lave en 20k-sang special. Oh yes. Der er, hvad hedder der, suppressed pistol her. Ja. Jeg kan godt høre, jeg blev lidt for overrasket. Tror du, man kan kaste en shield potion på dem? Slår de ikke hovedet eller et eller andet? Skal holde det for jer. Jeg har også en medkit.
Den kan da godt gøre lidt ondt. Jeg har dræbt ham. Okay, Torben. Ja. Nu synes jeg lige, du skal falde ned. Jamen, han står stille. Så jeg lige skal op og prøve at skyde ham. Nå, okay. Ja. Nej, ja, han var i gang med at loot, men ja, så begyndte han at bevæge sig, og sidste skud der var heldig, at jeg ramte. Ellers var han ikke død. Du tager ikke min kist. Det kan jeg godt sige. Nej, det gør jeg. Du låner den bare. Du må ikke tage det våben der, mand! Du må ikke bare tage våbnet. Far, han cheater, mand. Skal vi, jeg kan godt finde tilbage til dengang, du lavede sådan nogle challenges, og så bare lige glemme alt om det. Nej! Det jo, snakker det, vi. Det kan vi godt. Har du fået noget våben endnu, eller? Nej. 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 Der er en våben her. Er der én våben her? Der er én våben her. Ja, den der må du ikke tage. Men den der må du gerne tage. Jeg havde lige høje forventninger. Ja. De bliver bare lige ødelagt. Der er shield her. Åh, ja tak, ja tak. Det er altså ikke jorden, det her. Jorden? Det er min, sagde jeg. Ah. Jeg skal nok tage ammunitionen. Jeg har et medium shield, men du får det ikke. Fordi du mangler kun 25 shield. Ja. Ej, du må gerne få det, hvis det er. Men jeg tror, du dør alligevel. Jo, når jeg ikke rigtig har et våben at forsvare mig selv med. Det har du da, jeg har et våben. Et Silence SMG er ikke et våben. Det er det da. Du kan skyde med det. Det siger bang. Jamen, så må jeg ikke bruge det. Så. Jamen, så tager jeg det. Nej. Der er nogen herinde. RIP. Ja, det kan jeg godt se. Men de kan ikke ramme mig. Fordi jeg... Okay, de kan godt ramme. Hello. Du er Superman. Ja, men vi har også en super... anden dude. Åh, jeg ramte ham rigtig meget. Jeg ramte ham med en. Nice. Men der er en til, husk det. Han er under. Kravler ned. Hvor kravler han ned hen? Hvad er dog det for noget? Hvad? Der er flere, der er flere. Ja, der er en mere. Han er op. Han er op. Ja, kom op. Det var sådan, at vi det. Ej, hvad er det her for noget? Det gider jeg ikke. Hallo. Hvor du henne? Og jeg, der er en suppressed her, men jeg tror ikke, det er særlig godt. Jeg tror bare, vi skyder. Han er her, Faja. Ja, han er derved et sted. Hvor er han nu? Han er der. Lashback. Dårligt tidspunkt til Lashback. Han er low. Okay. Jeg tager ikke min chok. Jeg kan godt tage en chok. jeg tager altid også chok. Fordi vi kan ikke nå at tage det alligevel. Og jeg har en trampolin. Har du en trampolin? Jeg har en trampolin. Nice. Vi skal langt. Har du materialer og alt muligt? Ja. Her. Lad mig. Jeg har masser af materialer. Okay. Vi dør så meget det her. Kan du mærke? Nej, Torben troede på det. Hvis vi dør her, jeg går mok. Så er det din skyld. Det er ikke... Det er dig, der har... Der er nogen, der har sagt, at jeg skal holde den inden, når jeg går op af. Ja, men så et eller andet tidspunkt, så kan du ikke gå længere. Det skal du lige være opmærksom på. Ja. Og jeg har ikke tid til at gå ned og hente dig. Kom, go. Jeg tænker bare, at jeg svæver henad. Ja, det er også min plan. Du. Nu er vi ready igen, ah, ja. Ja. Har du lovspat det? Nej. Jamen, det er useriøst, det der fejrer. Ja, men ved du hvad, nu kommer vi væk fra zonen. Prøv lige at se, den havde spist os. Den havde spist os i en mundfuld. Okay.
Jeg synes, det er ret godt af os, at vi nakker dem der. Har du skud? Ja. Du er nødt til at sige, hvor mange, fordi... 180-150-agtigt. Det samme har jeg nogenlunde. Det var bare, hvis du næsten ikke havde nogen. F.eks. Yeah. 50, eller noget lignende. Der er en boogiebombe, vil du tage det? Nej, vent, den måtte vi ikke tage, måtte vi? Altså, du sagde, vi godt måtte. Okay. Sidst. Ja. Det, man kan argumentere for, at man må bruge den, og så alligevel ikke. Det samme kan man da med de der svubber. Jeg har forresten ikke flere svubber. Men jeg synes ret cool, at vi fik den ene med en svubber. Ej, det synes jeg bare bort af det. Jeg aner ikke hvorfor, men jeg får lagspark, så jeg kan ikke lide det. Der er lukket her. Ja. Er det fordi, du er ved at rendere en 20k tordensang? Nej, nu holder det. Jeg kan ikke se nogen udenbart fra. Det er fordi, de er også hemmelige agenter. Nu holder du. Ja, yeah, wannabe agent. Har du en pistol, by the way, eller har du kun suppressed? Jeg har kun suppressed. Vi kan gemme os under broen. Gemme os under broen, far. Vis mig dine hiding skills. Okay, det kan vi godt. Er du klar? Nej. Don't. Man kan ikke se jer. Du er nødt til at smadre det dernede først, jo. Nej, fejre, du gør det forkert. Nej, ikke den der først, den anden først. Hvad var jeg lige at sætte til dig? Jamen, jeg prøvede. Jeg prøvede ihærdigt. Kom da, fejre. Jeg kan ikke nå. Jeg har små arm. Den der skal du sådan set også med. Ja. Sådan. Så kan vi gemme os her. Så kan vi gemme os her i et lille stykke tid. Nej, turtelur. Ja. Det er da hyggeligt nok. Skal vi prøve at gemme os op her? Fire, flyt dig. Jeg flyt har travlt. Fire. Undskyld. For vi skal ikke gå. Fire, lad være med at gå. Tag ham. Okay, så det er en kæmpe stor sniperkamp, så vi har sådan set tabt. Kinda. Nej. Men hvis vi tror på det, Torben, så vinder vi. Vi kan gøre alt, hvis vi tror på det. Ja. Åh, oh, det kommer her. Fire. Stå klar her. Sid klar her. Det der er genstof, det der. Ja, bare kravle ind i den. Det er fint. Han har en launchpad. Jeg havde en launchpad. Ja. Tag den, far. Vi skal løbe. Rip, siger jeg bare. Oi. Nu er det her, det tæller, ikke også, far? Ja. Løb, fire, løb. Ja, løb. Ja, lige bag dig. Kom der. Kan man godt være herinde? Det kan man da ikke. Man kan godt, jo. Kan ikke være herinde. Nej, det kan man ikke. Det kan vi lige præcis ikke. Rip, så lad os løbe den her vej. Kom der, fire. Vi er tre hold, vi er en af dem. Jeg vil ikke derop. Oh no. Kom nu, fire. Ja, ja. Vi kan bygge. Det kan de ikke. Det er faktisk noget, vi er gode til. Okay, bygger man bare. Ah! Det er godt, de ikke skyder efter mig og ikke kan ramme. Fire, de er ikke særlig gode til at ramme, siger det bare. Det er de, hvis de sigtede efter dig. Kom nu. Nej, hvad laver jeg? Jeg prøver at bygge mig op til min pege. Du er aggressiv. Du bliver skudt fra siden også.
Jeg tager det sidste solo shields, jeg har. Reload guns. Jeg er ved at distrahere. Jeg er i hvert fald distraheret, det er helt sikkert. Ej, jeg røg ned i et hul. Der er en skar nede. Åh, oh, lagspark, nej. De er klar på, at du kommer nu. Også dem fra siden. Svubber tid! Knocket den ind. Kom nu! Lad mig komme op, mand! Kom nu! Nej, fire! Hjælp mig! Hjælp mig! Fire, han er der, baby. Jeg er så færdig. Oh my god. Fire, hvad laver du? Hvorfor var du her ikke? Kom nu, fire! Du kan gøre det, fire. Dræb dem. Ej. Fire, dræb dem. Jeg bliver sprunget i luften, mand. Åh, ja. Jeg er stuck. Bare løb, fire. Bare løb? Just run away. Åh, oh, nej. Just run, fire. Det kan jeg godt. Tror vi klarer det. Vi klarer det. Ja, ja. Du er med på det her. Jeg håber ikke, de ser mig. Har de set mig? Nej. Det mener jeg godt. Der er de. Okay, fire. Kom og redde mig. Hurtigt. Hvis fire, du vil her. Komme hernede. Hurtigt. Du er nødt til at skynde dig. Vi har ikke tid til dig. Du er bare nødt til at... Det er det gamble. Okay? Ja. Det er det gamble. Det vil jeg godt nok også sige. Fordi den her storm kommer. Løb, fire. Løb. Okay. Jeg har et medkit. Jamen, jeg tager bandage. Du tager bare bandage, okay. Ind i tunnelen. De er også herinde. De er herinde. Der er én, fire. Så kom ud. Åh, okay, det er kun én. Det er kun én. Han er ovenpå. 100 p. Han er der. Det er fire. Ej. Jeg skal nok se, hvis han kommer. Han kommer ikke. Kom nu. Tag de skide shields der. Jamen, du er nødt til at kigge, om der er nogen fejl. Du kan ikke bare stå der, vel? Vi kan da bare blokere, altså. Det kan være, han kommer op fra. Husk det. Jamen, han er lige derinde. Okay. Kom nu. Okay. Kom nu. Det der gør jeg altid. Fire, kom. Jeg er med. Hvis vi har højt fordel, så kan han endelig gøre. Jeg sætter en trap herinde. Ja. Han er her. Han er her også. Så, sådan er. Men kommer han ikke bare ned fra nu? Lad os tænke. Kom der. Vi kan godt, Torn. Vi kan godt. Har du reloadet våben? Ja. Pinder. Han kommer ned fra 100 p. Han er her. Han er her, Faya. Faya, er du klar? Ja. Men lad ham dø til solen. Ja! Yeah! Woo! Nice! Jeg var ved at komme fra den anden side, men... Så kan vi godt sige, at challenge den i hvert fald er gennemført. Den er i hvert fald fuldført. Silence weapon challenge, nice. Det gør vi aldrig igen. Det der. Aldrig. Aldrig nogensinde igen. Åh, det der, det var for godt fire.